Aviaja Borup er interaktionsdesigner, og hun arbejder i øjeblikket på at udvikle HubSpots. Vi har i forbindelse med Counterplay, hvor Aviaja skal være deltager, haft en snak med hende om hendes designproces af HubSpots. Jeg kom på ideen med HubSpots i 2007, da jeg var arkitektstuderende og var ved at lave mit speciale. Så der var min mission at få børnene væk fra computeren og bruge kvaliteterne fra computeren og teknologi i kombination med det fysiske rum. Så der er sådan grundideen kommet frem. Og der var jeg ude, der lavede jeg en hurtig mock-up, hvor jeg var ude i en børnehave og få nogle børn til at trampe rundt og så prøve det her af med lydinterface. Om det kunne hjælpe til at flytte dem væk fra skærmene. Og HubSpots er jo så mobile og trådløse, så de kan distribueres på forskellige måder. Jeg startede i februar, jeg tror i marts, der var jeg ude i børnehaver og prøvede det af, det med lydene. Så ret hurtigt kom ud og få kontakt med målgruppen. Og så har jeg arbejdet med børn i designprocessen i Kids and Tweens regi, hvor jeg kørte 4 forløb med virksomheder og kommuner omkring involvering af børn i designprocessen. Så kom jeg så på, at jeg skulle koble det med HubSpots og kunne se potentialet i det. Både teknologisk er vi et helt andet sted end i 2007. Og jeg fik ideen med at koble den op til en iPad, som slet ikke fandtes dengang. Og involvere børnene ved hjælp af de her metoder. I HubSpots har det mest været prøvekaniner her, hvis man kan sige det. Men sådan at jeg kommer tit ud til dem og gør det tidligt. Har haft dem ude og prøve med papirsprototyper og sådan noget. Så inden det bliver for færdigt. Som udgangspunkt så er det jo 12 brikker, som fungerer som knapper til spillet. Og dem vil jeg så udvikle en masse forskellige spil til. Lige nu er jeg ude for at finde 5 skoler, som skal være med til at udvikle deres egen app til HubSpots. Og der guider jeg dem igennem det her ved hjælp af den her toolbox. Så lige nu der laver jeg eksemplet. Og så kommer de så mere på banen som medskabere. Så målet er at få det i produktion i år, få det ud. Og så løbende blive ved med at udvikle nye spil i samarbejde med forskellige grupper. Tale noget med børn og noget med nogle lærere og noget med nogle specialister. Og så blive ved med at lave de her workshops, som så kan give mere og mere indhold til dem, som i forvejen har altså købt HubSpots. Produkter udvikler sig gennem tiden. Jeg startede mit eget netværk. Og det er også noget med, når jeg offentliggør noget omkring det nu her, så skal jeg også være klar til at løbe det i mål, inden der er en eller anden, der gør det. Jeg har sådan besluttet mig for at have en åbenhed omkring det. Så med små film og kombination af Twitter og Facebook. Så starte i eget netværk, og så gå ind, for eksempel i spil i skolen har jeg offentliggjort lidt omkring det, og så er der kommet nogle interessenter derfra. Men at man tør kaste sig ud i processen, og så omfavne den. Det er sådan lidt modarbejdende ting, fordi man ved godt, at man får noget ud af det, men tit så er det først bagefter.